Velkommen til ADHD hos voksne, hvor det i dag skal handle om, hvordan man kommer i gang med opgaver. Og det kan både være hjemme eller på arbejdet. For er der noget, som udfordrer en ADHD-hjerne, så er det lige præcis det. Mange, som bliver udredt for ADHD og skal starte på medicin, har lidt urealistiske forventninger til, hvad medicinen den egentlig kan. Da jeg selv blev udredt, der blev jeg heller ikke ordentligt informeret om, at medicin alene gør det altså ikke. Der er ting, man skal arbejde på hver dag, og man er nødt til enten at opfinde nogle mestringsstrategier, som passer til en selv, eller også at bruge nogle af de værktøjer, som videnskaben har udviklet, og som virker for rigtig mange voksne med ADHD. Måske er du så heldig, at du allerede har tilegnet dig nogle mestringsstrategier, som virker for dig, og som er en stor hjælp i din hverdag. Men hører du til de mange, som stadig op i voksenalderen er udfordret på at tage dig sammen og komme i gang, så kan du måske blive inspireret her. Jeg elsker at multitaske, fordi det giver mig en fornemmelse af, at hold nu op, hvor har jeg nået meget. Men det hænger jo ikke sådan sammen i virkeligheden, fordi jeg springer fra den ene opgave til den anden, og det kan godt føles som om, at jeg har rigtig, rigtig travlt og er produktiv. Men ofte så er det jo det modsatte, der er tilfældet. Jeg har gang i alt for mange ting på samme tid, og enten så får jeg ikke gjort opgaverne ordentligt, eller også så ender det med, at halvdelen forbliver uafsluttet. Men at være i stand til at kunne multitaske, det kan skam også være en god evne at være i besiddelse af i nogle tilfælde, men overordnet set og ud fra et hjernemæssigt perspektiv, så er det ikke hensigtsmæssigt. Og det er det ikke, fordi os med ADHD bruger mere kognitiv energi på at navigere i daglige aktiviteter, og det at switche mellem opgaver, altså multitaske, det bruger bare endnu mere af den her begrænsede kognitive energi, så vi hurtigere føler os drænet og overvældet. Og det er præcis det, der sker for mig i løbet af en arbejdsdag på kontoret. Jeg elsker mine uforudsigelige dage, hvor det nogle dage vælter ind med alle mulige forskellige slags opgaver, som jeg kan løse i løbet af forholdsvis kort tid. Og når jeg ser mig selv udefra, sådan lige nu og her, så farer jeg jo rundt som en hovedløs høne i bestræbelsen på at nå mest muligt. Og dagen den flyver skam også afsted, og jeg føler mig i mit S. Men det er så også på bekostning af mit kognitive energiniveau. Nogle dage går det endda så stærkt, at jeg føler, at jeg er ved at miste overblikket lidt, fordi jeg vil så gerne gøre alle tilfredse og løse mine opgaver bedst muligt. Når jeg har fyraften på sådan en dag, så er jeg fuldstændig flad, og min hjerne den er nærmest forvandlet til grød. Selvom at jeg er hjemme fra arbejde måske allerede 2:30 om eftermiddagen, så har jeg indtil 2:00 været i gang med diverse arbejdsopgaver i mere end 8,5 timer, og som regel uden en eneste pause, fordi at jeg kører ligesom på Duracell-batterier. Det bedste, jeg egentlig kunne gøre for mig selv på sådanne dage, og dem er der flest af, når jeg møder fysisk ind på kontoret, det vil være at forlade mit skrivebord og tage jakke på og gå en tur et kvarters tid, og i hvert fald gøre det et par gange i løbet af de her 8,5 timers arbejdsdag. Men altså, det er meget, meget sjældent, at det sker, fordi når jeg først er i gang, så tænker jeg slet ikke nogle timer frem. Og jeg tænker heller ikke på, at jeg får sådan et mentalt energidyk sidst på formiddagen, for ikke at tale om, hvordan jeg så har det, når jeg kommer hjem. Det skænker jeg ikke en tanke.
Og der er jo stadig nogle gode timer tilbage af dagen, hvor jeg sagtens kunne sætte mig, når jeg har fyreaften, og være kreativ. For eksempel skrive et kapitel eller 2 på min kommende roman, lave indhold til mine YouTube-kanaler osv. osv. Men der er simpelthen ikke skyggen tilbage af kreativitet i min hjerne. Så det, jeg prøver at give videre til dig i denne her video, det gælder i allerhøjeste grad også mig selv. Jeg skal lære at bruge de her mestringsstrategier. Og hvordan gør man det så? Monotasker i stedet for at multitaske. Det handler i bund og grund om, at man identificerer de vigtigste opgaver, og så skriver man dem ned i prioriteret rækkefølge, og så fokuserer man på én opgave ad gangen. Og det er også vigtigt at finde ud af, hvornår på dagen, at man er mest fokuseret. Jeg kan mærke, at en halv times tid efter, at jeg har taget min ADHD-medicin, og så omkring 4,5 timer frem, der kører det for mig. Så i det tidsrum, der kan jeg sætte mig og være virkelig koncentreret. Og så er det også noget med, at det er virkelig en påmindelse til mig selv om, at man skal begrænse antallet af opgaver, som man påtager sig i løbet af en arbejdsdag. Jeg skal seriøst lære, at jeg ikke altid skal smide alt, hvad jeg har i hænderne, for at løse en opgave for en kollega, uanset hvor meget jeg gerne vil. Det er noget, som jeg skal gøre mig umage for at øve mig på og blive bedre til. Og jeg tror faktisk, at langt de fleste af mine kolleger ikke på nogen måde forventer, at jeg løser en opgave for dem inden for den næste halve time. Jeg ved, at hvis jeg sagde, at jeg har lige 2 opgaver i dag, som jeg skal være færdig med, og så skal jeg nok tage din som den første i morgen tidlig, jamen så vil folk bare blive glade og sige, at det er helt okay. Så man kan sige, at det der forventningspres, det er ene og alene noget, der foregår i mit eget hoved. Og hvis folk til lige var klar over, hvor svært det er for mig at koncentrere mig i det hele taget, men især når jeg skal være fokuseret og så samtidig switche mellem opgaver, så vil de med det samme sige, ved du hvad, det behøver ikke at være i dag eller i morgen. Du gør det bare, når du får tid. Så effektiv monotasking, det indebærer altså at prioritere dagens opgaver på en liste, at begrænse antallet af opgaver, og så være realistisk i forhold til deadlines. Når jeg sidder på kontoret med en opgave, som kræver koncentration, sådan mere end det sædvanlige, så hjælper det mig ofte at tage ørebøffer i, og så enten høre musik, og for mit vedkommende, så dur det altså ikke at høre radio eller musik med vokal. Det skal være instrumental musik, og min bedste playliste, arbejdsplayliste, det er en med dance- og trance-musik, som for eksempel Paul van Dyk, hvor der er længere musikstykker i et tempo, som passer til min hjerne. Andre de vil blive bims af at høre på det, men jeg kan virkelig lukke alt ude og fokusere, når jeg hører den her type musik. Enten det, eller også så bruger jeg det, der hedder pink noise. Så monotasking er en strategi til at blive mere effektiv. Og så er der en anden, det der kaldes Pomodoro-teknikken, som er en time management metode, som især kan gavne os med ADHD. Et af de centrale principper i Pomodoro-teknikken, det er selvbevidsthed om tid. Pomodoro-teknikken, den kan være et effektivt værktøj, fordi os med ADHD ofte er tidsblinde.
Tid, det er sådan noget abstrakt noget, men ved at bruge Pomodoros, så bliver det tid lige pludselig sådan håndgribeligt, og en Pomodoro er en enhed af både tid og indhold, altså en opgave. Så det man gør, det er, at man, som jeg nævnte før, laver en liste med prioriterede opgaver. Og man vælger en opgave på listen, som skal fuldføres. Og så indstiller man en timer på 25 minutter, som svarer til en Pomodoro-cyklus. Og når timeren stopper, så skal man holde 5 minutters pause. Man kan for eksempel rejse sig og strække benene og gå ud og tage sig et glas vand, eller hvad det nu kan være. Det vigtigste, det er, at man fysisk forlader opgaven og sin plads, og ikke bare griber ud efter telefonen og begynder at scrolle igennem sociale medier. Og så gentager man cyklusen på 25 minutter og holder atter 5 minutters pause. Og når man har været igennem 4 Pomodoros i træk, så holder man en pause på 20-30 minutter. Og hvorfor er det så, at det skulle virke? Det er fordi Pomodoro-teknikken den opdeler opgaver i håndterbare tidsintervaller, hvilket kan hjælpe med at forbedre vores koncentration, og det forhindrer også, at man ryger i hyperfocus mode og dermed fokuserer på en enkelt opgave alt for længe. Pomodoro-teknikken den hjælper også til at øge vores motivation, fordi man arbejder i de her korte, intense perioder, hvilket så i sidste ende resulterer i, at der er meget større chance for, at man færdiggør en opgave. Det er vigtigt, at man tilpasser teknikken til sine egne behov. For eksempel, hvis nu man finder ud af, at det er svært at fokusere i 25 minutter ad gangen, så kan man starte med at lave kortere Pomodoros. Og det samme, hvis man finder det nemt at fokusere i længere perioder, jamen så kan man forlænge sine Pomodoros til f.eks. 30 minutter eller 35 minutter. Kan man bruge Pomodoro-teknikken til flere opgaver ad gangen? Ja, det kan man faktisk godt. Og i de tilfælde, så er det en god idé at bruge for eksempel 10 minutter om morgenen, og så planlægge alle opgaver for den pågældende dag, og så prøve at estimere, hvor mange Pomodoro-intervaller man har brug for til hver opgave. Og hvis nu en opgave for eksempel kræver mere end 4 Pomodoros, så er man altså nødt til at opdele den i flere mindre. Og har man opgaver, som ikke varer 25 minutter, jamen så kan man jo kombinere disse med mindre opgaver, så det bliver en Pomodoro på 25 minutter. Det anbefales ikke at have mere end 16 Pomodoros på en 8 timers arbejdsdag. Har man flere, så skal man altså udskyde de sidste til næste dag. Og Pomodoro-teknikken den er anvendelig, fordi det handler mere om at være konsistent end at være perfekt. Hver Pomodoro det er en frisk start, og man kan udfordre sig selv til at fokusere på opgaven og så begrænse de distraktioner, der er. Er der ulemper ved at bruge Pomodoro-teknikken? Ja, det kan der godt være, fordi vi er jo alle sammen forskelligt indrettet, og de her faste intervaller og pauser, de kan for nogen føles meget stive og rigide, og det kan også føre til, at man bliver stresset, hvis nu man har estimeret en opgave til 1 Pomodoro, og det så viser sig, at den tager meget længere tid, fordi så skubbes de resterende opgaver i løbet af dagen. Og det er jo også, hvis nu opgaven den varer kortere tid, hvad så? Så forfalder man måske lige til at bruge 5 minutter til at kigge på mobilen, og de 5 minutter ved vi jo alle sammen godt lige pludselig bliver til 20 eller 30 minutter. Og så er der jo også det, at teknikken den tager altså ikke højde for afbrydelser, som ligger uden for ens egen kontrol. Så det er altså vigtigt, at man er realistisk, når man afsætter tid til sine opgaver, men det er altså lige så vigtigt, at man tilpasser teknikken, så den passer lige præcis til ens egne behov. Og mens Pomodoro-teknikken den kan være virkelig effektiv for nogen,
så er det altså ikke nødvendigvis den bedste løsning for alle. Der findes også Pomodoros apps til mobil, som man kan downloade til, og også til ens computer. Jeg har selv installeret en på min mobil, og det her det er altså ikke en reklame. Men i den der kan jeg oprette mine opgaver og sætte timeren til, og jeg synes, det fungerer rigtig godt. Monotasking og Pomodoro-teknik, det er blot de 2 ting, som jeg vil introducere dig for den her gang. Og det er jo værd at overveje, hvis det er, at det du benytter dig af nu, det ikke rigtig fungerer. Så er det måske tid til at prøve noget andet. Og som med de fleste andre ting i tilværelsen, så kræver det altså, at man investerer noget tid i at tilegne sig nye teknikker, og man skal også huske, at de virker kun, hvis man bruger dem. Hvis du synes om videoen, så må du meget gerne give den et like, da det hjælper til at udbrede kendskabet til kanalen her på YouTube. Og hvis ikke du abonnerer i forvejen, så overvej at gøre det, fordi så får du besked næste gang jeg uploader nyt indhold. Tak fordi du så med. Vi ses!